fandme ikke tude. Prøv lige lidt, prøv lige lidt. Kom så, kør. Kør så. Det er så godt. Manik. Hør op nu. Op. Du er mere smørt. Kom så. Kom. Kom nu, smertig. Jeg siger ikke, at jeg har fået det ud af. Jo, det er klart, men jeg har fået det. Så venter bare, at du skal sætte det. Jeg er Mr. Kurfat. Så tænk på, at der stadigvæk er så mange, der er slået.